4. Hold da ferie. Det var lige så godt som dit. Det var kraftedeme samme sted, du landede. Hold kæft, et slag, mand. Hold nu kæft. Det kan du sgu godt være bekendt, den der. Og så røg den ud i krattet. Den var lang. Det var sgu meget pæn din. Det var bare lidt for langt. Den skulle bare have haft lidt mindre. Ja, så havde den været rigtig fin. Du laver de pæne skud, jeg laver de lidt grimme skud. Men alligevel står vi lige. De kalder ham Tiger Woods ude i byen. Ja. Det er Tiger. Nej! Det skulle ellers meget godt, det der, Joachim. Den er meget sød, den der. Den er meget sød. Den går lige ud. Men for helvede! Ej, det var det tredje skud. Skal han gøre det på 4? Så er det foran, Joachim. Eller laver han Første gang i dag. laver han en Joachim og skyder forbi? Ej! Ja! Hvor er det vigtigt! Fuck, lort! Hvor er det dumt. Så er Louis, han skal på 5. Hvad er chancen, ikke? For helvede, mand. Du gider ikke være foran. Nej! Hvor stopper man det her lort Op henne? på toppen. Sådan noget pik. Nej! Det var kraftedeme tæt på. Så er det nummer 7. Det er en af de sidste skud på korsen i dag. Hvad kan han? Mærk presset, folk jubler, og der er stilhed. Mærk, hvordan vinden blæser. Var det med vilje? Jeg er bange for at komme herop i. Det er en sød bold. Den er sød. Men hvor fanden er min henne? Nej! Det var 3. 4. Jeg vandt sgu et hul. Den kommer, og For satan. så er det 4. Ej, det var lige før, Joachim. Kan du ikke lave en Louis, og så lige køre den rundt i kanten, så det kommer lidt op ad mod mig? Okay. Pis. Det var 1, 2, 3, det var 4. Øj, det var tæt på. Det ser godt ud for Joachim. Det er ikke helt skidt. Her bare